Ja. Klimakonferencen. Jeg må desværre tilstå, at jeg tror ikke ret meget på, at de får noget rigtig godt ud af det. Jeg tror simpelthen, der er for mange om at skal blive enige, og det bliver svært at få alle med på nogle virkelig gode tiltag. Så jeg er lidt skeptisk over, hvor meget de får ud af det. Og det jeg kan sige, at vi gør som butik her for os selv at spare så meget som muligt. Vi har ingen varme på. Det er jo praktisk, når man gør forretning. Og vi bruger meget koldt vand, næsten ingen varmt vand. Vi kører så lidt, som det kan lade sig gøre. Og vi har selvfølgelig mange planter, som hjælper med at rense luften over det hele her. Tror du, de får noget ud af klimakonferencen? I København? De får en masse godt mad, og de får hils på en masse mennesker. Og kommer vel også til nogle konklusioner, men jeg tror ikke, de når til en endelig god afslutning på det. De tænker mest på sig selv og deres eget lands fordel. Så jeg tror ikke, der bliver noget konklusion. Ikke noget, der kommer til at hedde Københavner-traktaten. Det tror jeg ikke på. Nej, desværre. Jeg tror, de får lavet en aftale. Hvorfor får de en aftale igennem? Hvorfor de får en aftale igennem? Verdenssamfundet har behov for en aftale. Så selvfølgelig kommer en aftale. Det kan godt være, at den bliver mere politisk, end den bliver reel. Men der kommer en aftale, som de skriver under på. Og så er det spørgsmål, om det ene land lever op til det. Så tror du godt, de kan blive enige? Ja, jeg tror, at der er slags så meget pres på, så de skal være enige nu her. Jeg synes ikke, at det er forkert, at de kommer i limousiner, som udleder en hel masse CO2, når de skal lave noget for at gøre miljøet bedre. Ja, det er de glade med. Er det ikke lidt dobbeltmoralsk? Jeg synes, det er dobbeltmoralsk, at de der demonstranter, som suser rundt og laver ballade derinde, at de skal køres væk i busser, der er også sviner. Så i stedet for at rende rundt og demonstrere, skulle de jo lade være med at demonstrere. For miljøet. Jeg går på arbejde hver dag. Om de får noget ud af klimakonferencen, det synes jeg virkelig er vanskeligt at svare på. De snakker jo, og man håber på, at der bliver noget. Bliver der lidt ud af det, så er lidt vel også bedre end ingenting, men det er sandelig svært at svare på. Jeg ved ikke, om jeg tror på det. Det ved jeg ikke. Jeg vil gerne. Der er jo også så mange røster fremme om, hvad det egentlig er, der er galt. Om vi kan gøre en hel masse for at forbedre det, eller om det er noget, der sker, uanset hvad vi gør. Men summa summarum, jeg tror selv på, at vi godt kan gøre noget for at få en bedre jord at leve på. Og jeg gør da det er ikke noget nyt, jeg er begyndt på. Jeg slukker altid lys efter mig. Det har vi praktiseret mange år derhjemme. Vi forsøger at være fornuftige, når det handler om at bruge strøm og vand osv. Men om jeg gør nok, det gør jeg nok ikke. Jeg kunne nok gøre noget mere. Hvad gør du for selv at spare på CO2-udslippet? Jeg gør nok ikke noget specielt for at spare på det. Du er ligeglad med klimaet? Nej, det er jeg ikke. Det er jeg ikke. Men jeg tror ikke, jeg bruger så meget CO2. Jeg er på højskolen her, og der er varme og vand og det hele. Jeg bruger ikke meget varme eller vand, eller jeg har ikke nogen bil eller noget, så jeg er ikke i en situation, hvor jeg bruger så meget CO2. Men hvis du nu var det, ville du så gøre noget for det? Ja, det tror jeg vil. Ja. Okay. Tror du, der kommer noget af klimakonferencen? Der kommer jeg tror helt sikkert, der kommer et øget fokus på klimaet via klimakonferencen, men jeg tror ikke, der kommer en bindende politisk aftale. Men jeg håber det. Nej, det er ikke nytteløst, fordi der kommer masser af fokus på klimaet. Så folk de begynder at gøre det lidt mere opmærksom på det? Eller? Jeg tror allerede, at det er den store, i hvert fald i Danmark, at der kommer meget fokus på klimaet, i og med, at de har en klimakonference. Hvad tror du ud af klimakonferencen? Jamen, jeg tror ikke, de får det ud af det, som jeg håber. Jeg tror, at de får en lille smule ud af det. Men det tror jeg, de gør. Men ikke det helt store? Nej, ikke endnu. Hvad gør du selv for at spare på CO2-udslippet? Jamen, jeg skruer ned for varmen, og
bruger så lidt vand som muligt, og samler vasketøj og slukker lys i rum, hvor jeg ikke er. Hvad vil du gøre for at forbedre miljøet her i Mariagerfjord Kommune? Jeg vil selvfølgelig spare på tørresrummet og strøm og